Er to og okay. Fedt, fedt, fedt. Det kunne jeg godt vende mig til der. Ja, let's do this shit. Minder mig lidt om de der flyvesekvenser fra God of War 2. Ikke en dårlig sammenligning fra min side af. Kan man, nej. Prøv at trykke lidt for så man speed det lidt op, men det kunne man ikke. Og jeg glemmer heller, at man kan bevæge sigtebåndet også. Yeah. Blast them fools. For the light. For the horde. Åh oh, nej, forkert spil. Oopsie. Og hvis I skulle være i tvivl, så ja, jeg har spillet World of Warcraft, men vi stopper med. Så. Bare lige en lille side note. Hvis I nu ligger søvnløs om natten og tænker, åh, oh, hvad med om Christian spiller han World of Warcraft eller ej? I must know. Or else I can't live. Så det var så lidt. Oh shit. Væk med dem. Din douchebag. For de homing rockets. Ah crap. Yeah. Ah fuck. Dø. Og for Sørensen. Det var faktisk rimelig næste der, hvad du end hedder. Shoot him, shut up! Oh no! Oh shit! Tæt på at gå meget galt det der. Gjorde den nok også. Og man kan target de der rockets, eller de der blast, de sender efter en. Cool. Hvorfor kan jeg ikke zoom? Giv mig da et zoom. Au! Jeg missede en. Eller faktisk to. Jeg troede kun, jeg missede en. Ah, tag them all. Okay, vi når slut den her sektion. Jeg er virkelig ikke særlig god til den. Og nej, den er ikke dårlig, fordi jeg ikke kan finde ud af, at det bare trækker lidt ud over ved. Undskyld mig. Bam, bam, bam. Og små boks. Gå væk. Jeg tror de der er freaking engler, de er lidt mere vigtige, for at være ærlig. Oh. Oh shit. Nu kommer vi ind i noget hardcore stuff da. Det var det en der kvinde menneske snakke om. Fine. To the depths of Hades. Nå, det er et andet spil. Igen, sorry. Ja, de giver bonus, dem der. Yeah! Det er det, vi kan lide. Giv mig that bonus. Giv mig that. Og forresten, det kan jeg godt snakke om, da det allerede er op. Håber virkelig, I nyder Resistance Co-op playthrough, som jeg har nyt at spille dem. Spille det sammen med min ven Jonas, som I selvfølgelig kan høre. Og det har været sindssygt sjovt. Det er jeg virkelig glad for. Og det kommer om et par dele, men vi får også en special guest på besøg den samme
aften, vi sidder og spiller Resistance 3 for første gang. Så glæder jeg til det. Det glæder jeg mig i hvert fald til at uploade. God damn. Død dog. Hvor mange gange kan jeg lige home shit ind på dig, hva'? Yay! Succes! Altid succes. Og lad os nu flyve. Nu er det til at få galt. Jeg kunne se et eller andet rødt på min sigtekorn. Så det ændrer dyr ind i mig, så jeg bare jeg skulle skyde. Eller mit instinkt. Hvad fanden snakker jeg egentlig om? Goddammit. Et eller andet med instinkt og dyr blander sammen. Flot. Godt det bliver optaget her. Okay. Hvor langt skal vi lige flyve? Seriously. Oh my. Oh my. Jeg fløj i snart 20 minutter nu. Ah, dammit. Ej, dog ikke. Jeg spillede i 20 minutter. Ja. Godt nok også fløjt længe da. Giving them bonus. Yeah. Hvor må vi ender hen? Oh, cutscene. Eller endgame. Oh, Christ. Den er ikke godt. Oh, der var jeg så. Fedt. Au. Den er ikke fedt. Ej, hey, det var det første sted, jeg fik at vide, at jeg skulle ind, kan jeg huske. Nice. Tiamat, I assume? Guess she wasn't up for having visitors today. Jeg tror du. Oh, really? Kom herned, så jeg kan nakke dig. Ah, jeg glemte helt, at jeg kunne dobbelt hoppe op til dem. Fint lidt. Sådan. Så er han done for. Done for, sucker! Kom nu. Grab that shit. God damn it. Okay, kan vi komme ind for... Yeah. Åbne den op. Nice. Okay. Og så kan jeg købe, eller... Nej, hvad er det her? Okay. Nå, okay, så jeg bruger det som en... Til en puzzle. Okay, fandme. Og så får jeg også et... Andres udseende, så er fedt. Nå, okay. Så skal jeg så af med det igen. Yay, nu kan I begge to få nogle svære kage. Crazy musik. Den. Sådan Zelda musikken. Åh oh, nej. Min Griffin. Kom nu, Griffin. Skal over det jo. Kom on. Au. Det er synd det der. Stop det. Stop det dyrplageri, så fløj jeg selvfølgelig væk. Fedt. Yeah. Okay,